For længe, længe siden, langt inde i en skov, boede der nogle små sjove væsener. De kaldte sig smølfer, og de var gode. Så var der Gargamel, den fæle troldmand. Han var ond. Jeg hader smølfer! Jeg skal nok fange jer. Jeg vil fange jer alle, om det så er det sidste, jeg gør. Jeg skal fange jer. Jeg finder jeres by en dag, og så vil I fortrylle. Skoven ligger der endnu. Og hvis du lytter godt efter, kan du måske stadigvæk høre Gargamels stemme. Og hvis du er heldig, kan du måske også få et glimt af smølferne. En gang om året, babysmølf, når smølfebærerne er bedst, så laver bagesmølf nogle ganske særlige smølfebærbolger. Det er de smølfeste bolger i hele verden. Pas på, pas på, abaden. Jeg er Gris Smølf. Jeg er kommet for at afhente min andel af smølfebærbolgerne. Hey, du kan ikke snuppe alle bolgerne til dig selv, Dydig Smølf. Dydig Smølf, du ved godt, at hver smølf lige præcis får et bolge for hver dag i året. Og det er præcis, som det skal være. Smølfebærbolgerne er færdige! Yeah! Og nu til min officielle smagsprøve. Overbevisende, ikke? 361, 362, 363, 364, 365. Og fordi du er så sød, smølfine, får du et ekstra stykke. Nej, tak, Bæsmølf. Det ville være usmølfligt af mig at tage mere end de andre. Et nobelt offer, smølfine. Jeg er dyd, smølf. Vil påtage mig at tage det ekstra stykke for dig. Vil det sige, at jeg skal stille mig bagest i køen nu? Det første smølfebærbolge i år. Bare jeg må spise en til. Gør det bare, smølfine. Tag en til. Det går ikke. Hvorfor ikke? For så er de spist op, før året er gået. Fede lille pussenusse. Hun er rigelig til hele året. Kom så, smølfine. Smølf en til. Det skal jeg vel ikke at spise bare en mere. En til. Måske skulle jeg tage et enkelt bolse mere, men så er det også det allersidste bolse i dag. Hvor smølfære! De her blomster er så smukke. De har samme farve som min smølfebærbolse. Nej! Jeg spiste dem alle sammen! Nu får jeg ikke flere bolse i et helt år! Stakkel smølfine! Jeg håber, du har lært noget af det her. Vise Vasse, dine venner har da bolse, ikke? Hør nu! Hun kan ikke tække bolse fra sine venner. De er vel hendes venner? Han har ret. Det er mine venner. Kom bare ind. Goddag, Mellersmølf. Min kære smølfine. Hvad kan jeg så gøre for dig i dag? Du kan vel ikke låne mig et par af dine smølfebærbolger. Du får dem igen til næste år. Jeg må beklage, smølfine. Jeg har spist dem alle sammen. Nu er minderne det eneste, jeg har tilbage. Det er i orden, Mellersmølf. Jeg smølfer nogle bolger et andet sted. Det her er det perfekte skjulested til mine bolger. Jeg er sådan en klog smølf. Kom ind. Goddag, smølfine. Det var sandelig en overraskelse. Hej, skæmte smølf. Jeg kom for at se, om du ville overraske mig med et par af dine smølfebærbolger. Jeg beklager, smølfine, men jeg spiste dem alle sammen. Men måske har du nogle ekstra, som du har glemt. Vent. Jeg har smølfet hvert eneste af dem, men det var da smag og hyggeligt, du kom forbi. Hej. Det er et smadret godt skjulested til min bolsje.
Forkert pakke. Altså. Der må være en smøf, der har smøfekontrol nok til at gemme sine bolsjer. Jeg har det. Gammel smølf. De smølfebærbolsjer er gode sammen med lidt smølfebærrodsaft. Ja, jeg bliver grave smølf om en god, stor smølfebærrod. Juhu, gammel smølf. Hallo, gammel smølf. Glem nu de bolsjer, smølfine. Gnask på nogle lækre æren, eller stup dig en lækker kålrue. Kedeligt. Kom nu, smølfine. Du ved, hans bolsje må være her et sted. Måske har han sat dem et sikkert sted. Bærens bøger. Jeg tager lige et hurtigt kig. Se selv. Du smølfer allerede problemer. Måske er du ret. Du skal ikke høre på den gamle nisse, smølfine. Prøv at se det her. Hvad er det? Det er den magiske smølfehånd. Smølfehånd? Hvad er det? Det er den bedste formular, der findes. Det er en farlig formular. Forsvind, din værtnisse. Sig bare de her ord, og så vil alt det, du rører ved, blive lige til det, du allerhelst vil have. For eksempel smølfebærbolsjer. Ja. Lad os nu se. Der står... Ibi-dibi-dabi-dum, trimme-tramme-trumme-rum. Jeg er vel ej en ønskeånd, så giv mig den magiske smølfehånd. Det virkede. Prøv at sige navnet på den lækre, søde, dejlige ting, du helst vil have. Det er nemt nok. Smølfebærbolsjer. Rør så ved noget. Du smølfeste. Det virker. Da la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kålruer er lækre. Men smølfebærbolsjer er mere lækre. En meget farlig formular. Gad vide, hvem er mine smølfer, der har den magiske hånd? Smølfine! Nej! Sikke et kunstværk. Det ligner en rigtig smølf. Smølfine! Smølfine! Hej, det gamle smølf. Kom og se. Det er en bolsjesmølf. nej! Det er dydig smølf. Dydig smølf? Smølfine må have rørt ved dydig smølf og forvandlet ham til smølfebærbolsjer. Ja, er det en vittighed, gammel smølf? Nej, skæmte smølf. Smølfine har brugt en formularkatte, den magiske smølferhånd, så når hun rører ved noget, bliver det til det, hun ønsker højst. Man kan lave en lækker soufflé af det her skidt græs, ikke sandt, Azrael? Det smager godt sammen med lidt brøndslamsuppe. Hvad laver du, din møllette karklud? Smølfebærbolsjer. Hvor modbydeligt. Men vent. Hvor der er smølfebærbolsjer, må der også være smølfer. Kom, Azrael. Azrael. Jeg kan høre en sød lille smølf. Jeg er så træt. Jeg må hvile mig. Jeg kan ikke godt se, der er smølfebærbolsjer ud. Jeg sulter, hvis jeg ikke får noget rigtigt at spise. Ja, men det gør jeg ikke. Ja, det er mig. Du bliver et lækker dessert til min middag i aften. Kom, Azrael. Det her er meget bedre end den soufflé. Nu kan smølfehånden måske endelig hjælpe mig. Farvel, fælelede gamle gargamel. Hvad er det, dit dumme bedst? Hvad? Flere bolsjer? Hun må ikke slippe væk. Du spiser hende ikke. Hun er min dessert. Hør, prøv lige at se den busk.
Den er jo lavet smølfebærbolcher. Smølfinen må være kommet her forbi. Hurtigt, mine kære smølfer. Jeg kan ikke løbe mere. Jeg er så træt. Vi haler ind på et af sejl. Åh, sikke en lækker lille godbid, jeg skal have. Smølfine! Se! Åh, gammel smølf! Gammel smølf! Gargamel er efter mig! Når han går over træstammen, så rør ved den med din smølfehånd, smølfine! Se, Asael! Mere smølfedessert! Nu, smølfine! Hør! Nej, vent! Stop! Godt klaret, smølfine! Men hvad du end gør, smølfine, så rør ikke ved nogen. Lad os smølfe hjem. Jeg hader smølfer. Jeg hader mere end smølfe hver bolcher. Jeg hader det mere end små bløde kaniner. Jeg hader det mere end da. Er alle parate? Ja! Yeah! Så kører vi. Wow! Hvor meget længere skal jeg spise den her forfærdelige modgift, gammel smølf? En time eller to endnu, smølfine. Lige indtil den magiske smølferhånd er forsvundet. Smølfine, fra nu af vil jeg altid hjælpe dig med at smølfe det rigtige. Kedeligt. Hold dig til mig, smølfine. Så skal du se nøjer. Hey, giv så slip, giv så slip. Hjælp, hjælp. Vi får jo altid, hvad vi fortjener. Ikke også, smølfine? Åh, gammel smølf. Kan du virkelig gøre døde smølf til sig selv igen? Min specielle pulver burde virke, smølfine. Ipso facto, bring dydig smølf til Pago. Yeah! Dydig smølf, du er dig selv igen. Selvfølgelig er jeg mig. Hvem skulle jeg ellers være? Skidt med det. Jeg er bare glad for at se dig. Nå, så vil du måske udtrykke din utrolige glæde for mig ved at give mig nogle af dine smølfebærbolger. Nej! Ærtil, tror jeg ærligt talt, jeg er den eneste smølf i landsbyen, der ikke er helt fra smølfen.